Hejsa, og velkommen til. Jeg sidder lige og redigerer nogle billeder her, og så tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt lige at lave en lille video til jer, så I kunne se, hvordan det egentlig foregik. Så jeg kommer lidt hurtigt edit, hvor jeg prøver at gå lidt igennem hen ad vejen. Det første, jeg gør her, er lige at lave en kopi af laget, fordi der er nogle sådan grimme, åbenlyse ting her, jeg godt vil have fjernet. Sten her, jeg lige kan klone ud. Lidt andet snask på væggen her, som lige irriterer øjet en gang. En fugleklat eller to. Så det ikke kan ryge. Og så fjerner vi lidt her og der. Der er lidt skidt ved siden af her. Og det er bitte små ting her, så vi fikser dem lige hurtigt. Så det er en lille sten. Så har vi en lidt større en her, en kaffekop, som vi også... Men jeg lige vil prøve at se, om vi ikke kan få fjernet. Det ser jo ikke så kønt ud. Så prøver vi lige at se, om vi ikke kan trylle den væk også. Og vi gør det simpelthen lige i første omgang hurtigt her med clone tool. Og passer lidt på, når vi kommer tættere på, og vi ikke får fjernet den fine sko. Og så skal der lige laves lidt om i det her, så vi ikke får noget repeat pattern. Det vil sige, at vi ikke kan se, at det er det samme, der går igen her. Jeg er ikke så forsigtig med det her. Det er en meget lille del af billedet og en detalje, men jeg vil alligevel undgå, at det giver det her repeat pattern. Men om det sidder 3 pixels til højre eller til venstre, kan vi ikke se, når vi zoomer herud. Jeg tror lige, vi tager de her. Et par stykker her også, som er lidt kras i det. Jeg vil gerne have slidet og så videre på, men det kan også blive for voldsomt. Så tror jeg, vi er ved at være der. Og så lægger jeg egentlig bare de to lag sammen igen. Så har jeg en action med frequency separation, som jeg lige vil køre en gang. Og hvis I ikke ved, hvad frequency separation er, så kan I hoppe en tur på nettet og prøve at google det. Men basalt set, så går det ud på, at vi deler farver og toner op, så jeg får et lag med kun farvetoner og et med detaljer. Så vi deler detaljer og toner op, så nu har jeg et teksturlag, og jeg har et tonelag. Og så går jeg ind og redigerer lidt her, og vi laver selection tool, og her kører jeg så igen en action nu, som er sådan en lille fin action, der går ind og egentlig bare kører en blø. Med en lille radius, en Gaussian blur med en lille radius. Og som I kan se, så laver du lidt pænere overgange her. Så den blender farven en lille smule. Og laver lidt pænere overgange. Og alternativt, det var at sidde og dodge and burn det hele, hvilket man også sagtens skulle gøre. Det er et spørgsmål om tid. Vi skal jo også gerne videre, så vi snyder lidt. Om jeg så må sige, jeg ved ikke, hvornår noget det er snyd. I kan jo smide en kommentar med, hvordan I plejer at sidde og gøre det. Modellen her, hvis vi lige skal være flinke at introducere hende, så hedder hun Rosa, og hun er fra Le Management. Super dygtig model, og rigtig sød. Og nem at arbejde med. Joj, vi laver lige nogle luder. Jeg fik kørt på hele laget i stedet for. Så tror jeg, den er ved at være fin. Så går jeg op på mit tekstlag, og så hopper jeg lige her i 100%. Og det her, jeg så nu tager jeg med clone tool, og så vil det her jo fjerne urenheder og sådan nogle ting. Der er jo, det er jo forkælet her, fordi der er jo ikke så fandt meget at komme efter her. Og så hun har en fantastisk pæn hud. Men ja, det er simpelthen bare, og det der er i det her, det er, at det kun er tekster, der forsvinder, så vi kan se, selvom jeg har et, her har jeg et hår, der går rundt her, hvis jeg går, selvom jeg kloner herop fra, hvor der er en mørkere farve, og kører herned, så bliver det ikke mørkere, og det er fordi, jeg kun tager teksturen herfra det, jeg tager ikke farvetonerne, farvetonerne ligger på det andet lag. Så på den måde, så undgår vi at flytte uønskede ting. Og for at kunne fjerne det, vi gerne vil have væk. Men det er ikke meget, der er at komme efter her. En hurtig omgang.
Det er jo ren og skær luksus. Måske næsten være sluppet et sted med helt at have sprunget det step over, fordi det, at huden er så pæn. Men det er det, man får ud af en god model med en god hud og en dygtig make-up til, så sparer man noget tid der. Så slipper jeg også for at sidde og se på det. Så jeg er straks færdig med den del af det. Lige lidt, men det er jo ikke meget. Klonen. Og har vi lige en tråd fra tøjet op, som vi lige nipnapper væk også. Ja, jeg kan se, at jeg mister noget toneværk, så skal vi lige på det lille lag. Så kloner vi lige lidt med farvetoner i stedet for. Fordi farverne ligger på det andet lag, så kom de ikke med. Det var sådan set den del, så vil jeg igen lige hoppe op og køre en action. Det er en Dodge & Burn action, den laver en ny gruppe. Og det er egentlig bare to lag her, et fixing og kontrollager. Det er et almindeligt lag fyldt med 50% grå, og dem er der bare to af, og så har jeg et sort-hvid gradient map lagt ovenpå, fordi jeg synes, det er meget nemmere, når jeg arbejder kun med toner her, og se billedet uden farver, for bedre kan bedømme. Så ser jeg kun overgangen, så bliver jeg ikke forstyrret af farverne. Og målet her er egentlig at jævne huden toner ud, så hvis der er det her blotchiness, eller hvad man nu skal kalde det, det jævner jeg ud i redigeringen her nu. Se, der er sådan ujævnheder i tonerne her, så prøver jeg at jævne dem ud, sådan, så det bliver pænere overgangen. Og det er egentlig det primære i den her Dodge & Burn her. Det er. Og jeg har to lag, fordi jeg har det, jeg kalder et fixing-lag, som egentlig er sådan til at sådan det, der jeg retter op med, og den anden, den contour kan være sådan lidt mere, hvis det er, at jeg ønsker at lave nogle skifte på, hvordan det ser ud. Men altså, igen her, det er et af de nemmere redigeringsarbejde her. Så. Vi slipper ret hurtigt om med det. Og det kan godt være, at det her ikke virker til at være alverden sådan rent redigeringsmæssigt, det vi sidder og gør her, men tit ofte bliver man overrasket over, hvor meget det egentlig betyder. Hvis jeg lige prøver at køre det lidt mere færdigt her, så kan vi se en før og efter uden Dodge & Burn, som det er min bog en af de vigtigste ting i redigeringen, det er det her med at få styr på de her overgange og lyse mørke områder. Og det er vigtigt at huske at zoome ud en gang imellem. Hvis I kun sidder og ser det her i 100%, så får I et chok, når I kommer helt ud. Så nu gik jeg over på mit contour-lag her. Det er fordi, jeg egentlig sådan arbejder mere med formen og så videre her. Så vi prøver at skabe en lille form på ansigtet, som er lidt mere den retning, vi ønsker. Vi kan lige det her, det er lidt flat, så vi giver lige tøjet en lille smule mere kontrast her. Der skal man så lige huske at tjekke, når man kommer ud i farveudgaven igen, hvor vi er henne. Og så fjerner jeg simpelthen laget her, for at vi kan se. Og som I ser, så er det jo ikke fordi, at det ser voldsomt ud her, men når vi slår laget til og fra, så kan vi godt se, at vi alligevel har gjort en forskel. Hvis vi hopper herud en gang, så vil vi se, det giver et andet billede. Det var altså en god stykke hen ad vejen basis.
Så nu skal vi til at arbejde lidt med farverne. Og der kører jeg lige igen en action her. Og den action laver egentlig bare en gruppe med nogle lag, så jeg ikke skal sidde og lave dem individuelt. Det er ikke sikkert, at jeg bruger alle lag, men her lægger jeg lige alle lagene ind, som er dem, jeg plejer at bruge til farvestyring. Det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind og smide en color lookup på. Og bruge den her fra Kodak, som er et Adobe. Den burde det alle have. Og den er alt for voldsom til at starte med her, så vi skruer ned. Og så tager vi lige så stille og hæver den op her. Så vi er inde i min color balance på min midtones. Og en smule mere rød om igen. Og måske en smule gul i. Og det vil jeg så gå herinde i min neutral til at ændre. Går vi nok lidt den anden vej. Lige med at finde det rigtige niveau. Sådan. Whites påvirker de lyse dele af billedet. I kan se, at det er kun nogle dele af billedet, der bliver påvirket. Nu lægger vi lige lidt mere blå i her. Ud med lidt magenta. Og igen lidt color. Og i shadows. Træk den, de er lidt kolde, så den hiver vi lidt ud af, og vi tilføjer lidt magenta og lidt cyan. Ja, det begynder at hjælpe. Jeg ender tit med at sidde og lave to lag, hvor det ene det tilføjer lidt den ene vej, og lidt den anden tilføjer lidt den anden vej, og så mixer jeg imellem dem. Jeg vil sige, det ene sted tilføjer jeg lidt rød i mellemtoner, og det andet sted trækker jeg måske lidt ud, eller omvendt. Og jeg har egentlig ikke nogen speciel opskrift på det her. Måske lige sænke laget lidt her igen, og trække lidt farve ud af det hele. Ganske almindelig hysatvæs, så kan I se, hvad sådan en colorlag det gør, eller colorgruppe her den gør. Der er jo en stor forskel. For ligesom rydde lidt op i farverne og kørt det hele lidt jævnt. Og det var sådan set en hurtig gennemgang af sådan et billede. Det mere vil jeg egentlig ikke gøre ved det her, udover almindelig save og sharpen, hvis det er, der er behov for det. Alt, og det er jo alt efter, hvad formålet er med billedet, om det er til print eller web eller hvad det er. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så smid dem endelig, så skal jeg prøve at se, om jeg kan svare på det. Tak fordi I kiggede med.